mit navn det er som sagt Tommy Dalgaard, og jeg kommer op fra Forskningscenteret i Foulum ved det institut, der hedder Jordbrugsproduktion og Miljø under Aarhus Universitet. Og jeg er selvfølgelig rigtig glad for at kunne komme her i dag og fortælle jer lidt omkring nogle af de udredninger og nogle af de analyser, vi har lavet af mulighederne for at nedbringe landbrugets drivhusgasemission, og herunder også mulighederne for at øge landbrugets produktion af biomasse, og heraf trække biomasse ud til bioenergiproduktion. Men baggrunden for vores arbejde er selvfølgelig, at landbruget det er en, vi vil komme tilbage til hvor stor, men en rigtig stor kilde til udledning af drivhusgasser fra et land som Danmark. Og det skyldes jo blandt andet selvfølgelig, fordi vi har så stor en landbrugsproduktion, som vi har. Vi er jo en meget stor eksportør af landbrugsprodukter. Og fordi vi producerer meget mere på et forholdsvis lille areal end vores egen befolkning sådan set spiser, så har vi jo en stor landbrugsproduktion. Og det man så tit snakker om, det er jo selvfølgelig sådan noget som koprutter, eller hvad man siger, metan, altså fra drøvtykker, kvæg osv., som man tit snakker om. Men den væsentligste drivhusgas fra landbruget, det er faktisk lattergas. Når at landbruget bruger kvælstof i gødning, så det tab af kvælstof, der er en del af det tab, kommer så også ud i miljøet og atmosfæren som lattergas, som er en af de stærkeste drivhusgasser. Så derfor er det meget vigtigt at have for øje. Og endelig, så er der jo kulstof fra landbruget, altså landbrugsjorden, når man dyrker den, så kan den nedbrydes og frigives kulstof, som kan bidrage, et netto bidrag til drivhusgassen. Men det er også sådan, at man kan faktisk lagre kulstof i jorden, og dermed kan man være det, man kalder en sink. Det vil sige, at landbrugets jord kan være med til at gemme på kulstof. Den kulstof, som ellers ville komme ud, som den drivhusgas, som vi kalder koldioxid. Og derfor har jeg også selvfølgelig kigget lidt på, energibalancen i dansk landbrug. Og der herunder jo også den udledning, der kommer fra det fossile energiforbrug. Og hvis vi kigger på, som sagt, hele Danmarks drivhusgasudledning, så er det sådan, at landbruget står for, og det er meget cirka tal, fordi at det kan opgøres på forskellige måder, men cirka en fjerdedel af vores totale udledning af drivhusgasser kommer fra landbruget. Det vil sige, at det vi kan gøre i landbruget, det er faktisk noget, der virkelig batter, og derfor er samfundet selvfølgelig også meget interesseret i findes med grøn vækstplan og så videre, klimakommissionens anbefalinger for det implementeret, også i landbruget, så vi kan bidrage til at reducere vores drivhusgasemissioner. Og de opgørelser, som vi så har lavet, der har vi kigget på en periode, hvordan har det så set ud siden 1990, og hvordan kan det komme til at se ud frem mod 2050? Og hvis vi kigger, og det svarer også fuldstændig til de officielle opgørelser fra Danmark, hvis vi kigger på udledningen af drivhusgasser fra landbruget siden 1990, så har vi faktisk set et meget stort fald. Blandt andet som en effekt af de der meget effektive vandmiljøplaner osv., hvor man har reduceret landbrugets kvælstof, udledning, og dermed også især lattergas, som I kan se. Men også kulstof, frigivelse fra kulstof, sources, som det hedder, nedbrydning af jord og andet organisk materiale, er faktisk reduceret meget. Og det referenceforløb, som vi har arbejdet med, altså den figur, vi så før her, det er referenceforløbet, det er, jamen lad os nu sige, at alle de planer, som vi har nu, politiske målsætninger osv., at de bliver opfyldt. Mange af dem varer selvfølgelig ikke frem til 2050, for eksempel varer grøn vækst kun til 2020 målsætningerne. Og muligvis, som andre siger, er nogle af dem, kan man se nu allerede, er ret optimistiske med hensyn til biogas og halm osv. Men i og med, at vi regner altså med i referenceforløbet, at de bliver opfyldt, og er opfyldt i hvert fald i 2050, og der er jo mange år frem til. Men det er baggrunden for det. Så har vi arbejdet sammen med økonomer også, som har kommet med nogle økonomiske betragtninger for, hvordan tror vi så udviklingen i dansk landbrug ser frem mod 2020, og vi har så fremskrevet det videre til 2050, som viser, at det, der er tilfældet for dansk landbrug, det er, at vi har et faldende landbrugsareal. Det har vi haft igennem mange år. Det kan være til bymæssig bebyggelse, det kan være til veje, det kan være til skovrejsning og så videre. En overgang var det også til braklægning og så videre. Men i hvert fald så er det sådan, at landbrugsarealet bliver mindre og mindre. Men heldigvis, og det er også noget, vi har set igennem mange år, at der sker der årligt en ret væsentligt effektivitetsforbedring i landbruget, som vi også i andre sektorer selvfølgelig. Og det betyder, at faktisk vi kan opretholde
vores produktion. Vi har endda øget produktionen, i de senere årtier, på det selv vinareal. Og det er faktisk en væsentlig pointe, at forskning og udvikling i fortsatte at have en effektiv og også miljøeffektiv landbrugsproduktion, er en af de væsentligste forudsætninger for at kunne nå de mål, man har for at reducere drivhusgasudledning og også kunne forsyne samfundet med bioenergi. Og herunder kan det jo betyde, at vi får en større effektivitet i vores udnyttelse af ikke mindst kvælstof og andre næringsstoffer, og derved påvirker selvfølgelig blandt andet lattergasudledning, som bare er en meget stor del af det. Og vi kan jo se her, at hvis vi kigger på udviklingen fra 90 til 2000 til nu, så har man jo i hvert fald opnået nogle meget historiske dokumenterede reduktioner i vores gødningsanvendelse, uden at det har gået ud over vores totale produktion. Jeg har også taget et par figurer med. Det er lidt småt, men det er bare for at give et indtryk af, hvor er det så egentlig, at de der drivhusgasser tabes hen i landbrugssystemet. Og nu starter vi med lattergasserne, som er en af de mest betydningsfulde drivhusgasser. Og der kan man selvfølgelig sige, at gødningshåndteringen er det helt overvejende vigtige. Tilsvarende for metan er det primært for drøvtyggerne, at vi ser den store udledning. Men der er også en metanudledning, det er måske nyt for mange, men også en metanudledning for eksempel svineproduktionen relateret til gødningshåndteringen. Tilsvarende på kulstof, sources og sinks. Vi har tidligere kigget på det der med, at man ikke brænder halm af længere, betyder noget. Men faktisk, og det er vigtigst, de organiske jorder og omsætninger, dem betyder også meget. Og det har vi regnet med i referenceforløbet, der ikke gør os noget der. Og det regner vi faktisk med, at hvis vi skal kigge på et fremtidsbillede, forskellige muligheder for at reducere drivhusgasudledning for dansk landbrug, så er netop de der organiske jorder og lavbundsjorderne, at man stopper dræning, ændrer sin dyrkningspraksis fra omdrift til græsning osv. på de jorder, det er noget af det, der kan give en stor effekt. Og derfor kan I se, her så taget et af de fremtidsbilleder med, vi har, hvor vi har implementeret en række tiltag og set, hvor meget tror vi så på, at det kan lade sig gøre, hvis man aktivt går ind og gør alt, hvad man kan for at få landbrugets drivhusgasudledning nedbragt, også økonomisk, realistisk. Og de tiltag, som vi har kigget på, det er så især gødningsrelaterede tiltag, der påvirker især lattergas, men også metan- og kulstofbalancen. Tilsvarende er der også en række øvrige tiltag, altså optimering af fodringen, primært på drøvtykker, og alle de der ting, man kan gøre for at ændre dyrkningspraksis, almindelig sund fornuft, kan man sige. Og der er så også en beregning her, det er så vores bud. Nu skal vi lægge mærke til, at det er i 2050. Men altså, en af de store potentialer, i hvert fald en af de store muligheder, ligger i energiafgrøder. Der ligger også et stort potentiale i halm. Det kan man vælge at udnytte. Og der ligger fordele og ulemper ved det. Men vi har kørt beregningerne igennem, herunder også på biogas. Der er det faktisk muligt at gøre landbruget til en netto energileverandør. Ja. Det tror jeg var mine ord.